gange kan det som teenager være lidt svært at finde ud af, hvordan man skal håndtere forskellige situationer. I hvert fald sådan rent verbalt. Hvad er det, der forventes af de voksne, når det er, de taler til en? Og hvordan er det, jeg skal svare tilbage? Og der vil vi lige komme med lidt fif til, hvordan at man kan svare tilbage, hvis det er, at man sådan bliver talt til. For eksempel, hvis det er, der bliver sagt godmorgen, så er det faktisk en rigtig god idé at sige godmorgen tilbage igen. Det er faktisk ikke rigtig nødvendigt at hverken himle med øjnene eller blive småirriteret, fordi der bliver sagt godmorgen til en. Det er meget velment, og det er rigtig rart for den, der siger godmorgen, at der bliver sagt godmorgen tilbage til en igen. Det samme er, når det er, at du kommer hjem fra skole, og der bliver sagt, har du haft en god dag? Der er det ikke sådan, så det er noget, som egentlig er blevet sagt, fordi at man vil irritere. Det er sagt rent, altså af god mening. Så der kan man faktisk igen svare tilbage, jeg har haft en god dag, eller jeg har haft en skidt dag. Hvordan har din dag været? Det samme er, når det er, at man skal i seng, og der bliver sagt, kan du sove godt? Så er det faktisk også en måde, hvor man kan sige tak og i lige måde. Og det er bare sådan nogle små fif til, hvordan man kan gøre det lidt nemmere, sådan så man bliver forstået på den rigtige måde, hvis det er, du ikke er helt sikker på, hvordan man egentlig svarer tilbage på sådan nogle ting, der bliver sagt for voksne.